Det her er Lene. Lene er 36 år gammel og har kræft i maven. Lene er i den sidste del af hendes behandlingsforløb. Det vil sige, Lene lige har været inde til sidste kemobehandling. Sygeplejersken kommer jævnligt for at tjekke Lenes blodtryk. Sygeplejersken synes, der er noget, der virker forkert, efter hun har taget forskellige målinger af Lene. Hun tilkalder derfor lægen. Lægen og sygeplejersken tjekker i samarbejde Lenes mave, fordi hun har lidt ondt. Her er en case, hvor kommunikationen foregår rigtig godt. Alle kan kommunikere sammen. Læge og sygeplejerske om patienten og hvordan den har det. Desværre har de opdaget i samarbejde en lille komplikation, som der skal gøres noget ved hurtigt. De gennemgår journalen sammen, og hurtigt bliver de enige om, hvad der skal gøres og siges til Lene. Det hele skal nemlig foregå rigtigt, så Lene ikke bliver nervøs og utilpas. Hun skal informeres om alt, hvad der kan være. Lene er ikke glad for komplikationen, men hun føler sig tryg og i sikkerhed i lægen og sygeplejerskens tilstedeværelse. Den lille komplikation, der var, fik lægerne heldigvis hurtigt styr på, og nu er Lene konstateret rask. Der er ikke mere kræft tilbage i hendes krop, så nu kan hun igen gå tilbage til hverdagen med hendes lille nye familie. Her har vi en case, hvor vi kan se, at god kommunikation kan gøre en forskel. Der kan blive opdaget ting, der kan, hvis det ikke bliver opdaget, have fatale følger. Hvor vil Lene have været i dag, hvis denne komplikation ikke blev opdaget? Vil Lene være død? Måske i værste tilfælde. Vil Lene gå rundt med konstante smerter? Vil Lene nogensinde have fået den familie, som hun altid gerne har ville have, som hun nu har fået?